Jesus. Thank you.
everybody again, scream for the boys! Tak skal I have. Det er jo ikke helt uden grund, man har taget den gamle heavy vest på i aften. Det er vist ved at være 14 år siden, vi spillede her første gang. Det er satan ikke at længe sine, Bobby. Jeg gør nu godt nok ikke huske noget om overhovedet, er det ikke? 3 år efter lærte vi en bedre plage nede i Horsens. Nede ved alle rockerne, der hvor de ser og holder fest i går. Det var en plage, der rimer på et super, super grønlandsk hit. Det er en plage, der hedder Sumit. Fingeren og siger fæ-a-way. Så kan så nemlig lære den beskidt tøver dig. Vi har totalt stjålet et nummer fra Megadeth. Det hedder Wake Up Dirt.
Ej, for helvede. Tak skal I have. Vi er pt. I studiet for at indspille en ny plade. Og de 300, der har set os 14 gange før, ved også godt, at det ikke lige går så godt altid. Så i mandags, da jeg skulle indspille guitar, der troede den ene, at den anden havde taget fri, fordi den anden skulle ikke have taget fri. Så sådan var det. Alt er ved det gamle. Vi spiller et nyt nummer, der hedder Incisive Souls. Hvor det var rigtig populært at være svensker og spille svensk metal. Ej, oj.
Og på et enkelt nummer, der faldt vi til patten, for at vise, at vi godt kunne. Det var så ikke så rigtig fedt igen, men det hedder Near the Gates! Så fik 500 kroner, og har jeg kraftigt meget aldrig kunne huske teksten til den fucker. Spil noget for mig. Det var sgu ikke os, der lavede den. Det var Conker AOA. Det er fedt. Mine damer og herrer, vi spiller vores første singleudspil fra Roadrunner Records. Det handler om folkene i Danmark. Det hedder Dark. We want it. We have blue eyes.
For satan, der var sær, hvad er det for en gang katte hjemme til sidst, ja. Spil noget heavy. Hey, spil noget heavy, hvis du er lige så svær som jeg var. Så sigter du også mere mod danstoppen. Hey, away. Mine damer og herrer, vi har lavet en masse fejl. Vi har lavet rigtig mange fejl gennem tiderne. Blandt andet, der hørte jeg den her mand i 1988. Mine damer og herrer, Lasse Bak. El-gitar. Mine damer og herrer, vores bassist, der har en lige så stor IQ som de mursten, han plejer at mure op med til daglig, Jonas Mikkelsen! På trommer. Han har aldrig spillet i et band før, så lad os give en hånd til Thomas, en udsmid fra Singapore! Og mine damer og herrer, min nye bedste ven, nu kunne det ikke gå med Lasse Bak længere, på lead guitar, Jakob Batton! Hvad fanden laver der egentlig gæ? Det er sgu med vilje, at jeg slukker for dine forstærker der. Mine damer og herrer, i morgen går klokken 19.40. God job. Som sagt, vi har lavet mange fejltrin her, og en af dem. Og det bærer et navn, det hedder Kokainon!
var for satan der. Det var sådan, at man ville kunne gå ud af det bedst. Mit damer og herrer, vi har 2 numre tilbage. Det andet sidste nummer har I aldrig nogensinde hørt før. Det er særligt meget for dårligt. Et nummer for hans nye plade, der hedder Call in the Boys. Så bare kan den falde ud. Nej, for satan da. Nej, for helvede igen. Nu må du kraftedeme give en omgang til. Mine damer og herrer, skal Lasse bare give en omgang til hele folket? Jeg står lige og regner 7 gange SU sammen. Det er også bare fordi, at i gamle lande, der havde jeg bare en nederen over bordet, han var sådan en stor fyr. Og det er han også. Men jeg tror ikke, jeg skal tale så ondt om ham lige nu. Men jeg bare skal give mikrofonen lige nu. Og så sige, Borsammer, ild is post. Borsammer, ild is post. Sådan.
Mine damer og herrer, vi slutter lidt utraditionelt i aften. Vi slutter med vores meget kendte ballade, AOA. Et nummer, der hedder We Lie in the Snow.
Hvis jeg alene lige før man får lyst til at abonnere på Lasse Bak. Mine damer og herrer, aftens absolut sidste nummer. Vi så mange af jer, der er så mange af jer, der har fulgt med os siden 1992. Men vi spiller noget, I alle sammen kan være med på. Det er fra 1995 Away. Damer og herrer, her er slutteren for i aften, og åbneren for Submit, den hedder Purity of Sadness!
Altså, diller.